Hvis du ikke har tjekket vores merch, så synes jeg at du skal gøre det, fordi der er alle mulige fede ting, der er linket i beskrivelsen. Hej sammen og velkommen til en ny video på min kanal. Og i dag, der spiller vi altså noget, der hedder Tank Simulator. Og vi er en tank, og det her er et simulatorspil. <laughs> men vi er simpelthen en tank her, og vi kan skyde folk, tror jeg. Eller vi kan skyde ting. Så hvis jeg ser det er der træ ikke, ikke. Og så kan jeg, brrr, hvis jeg trykker F, så, så har jeg en eller anden, en eller anden gun her. Der er sådan en gun der skyder hurtigt Og hvis jeg bare trykker Så, har jeg, så skyder den sådan hårdt Og så har jeg en sniper Det her det er min sniper Ham jeg følger efter mig Det er mega fedt Og så er det meningen tror jeg Er de der mod mig? Jeg tror de der de er mod mig Så vi skal dræbe alt Alt der mod os Og det er mega fedt Og så får vi coins på se Jeg får to coins hver gang jeg spammer og, og, skyder ham her og det her tre der får jeg også coins, jeg ved ikke hvorfor jeg coins for at skyde tre Det tænker vi ikke over vel Vi stormer deres base, vi stormer deres base, vi skyder alt hvad vi kan her Vi får mega, vi har 1500 coins lige nu Det er mega fedt, prøv lige at se alle os vi stormer alt muligt. Hvad de skyder de der papkasser? I skal ikke skyde papkasser, I skal skyde dem. Det er dem, der er de, det er dem, der er de Der er ham der. Ved, han er død. Okay, og vi stormer deres bygning. Vi stormer deres... Hvad, hvad med dem der? Er der ikke nogen, der... Hvad, hvad med dem? Okay, ved du hvad? vi bryder ind. Vi bryder ind. Kom on, vi skal bryde ind. Tid til at opgradere ting. Okay, okay, den vil, den her, jeg skal opgradere ting. Kan I lige holde i to sekunder? Jeg skal lige, opgrad... <laughs> jeg skal lige opgradere ting. Ved du hvad, vi går den anden vej. Vi går den anden vej her, og så øhm... Og så dræber vi ham her Så får vi mega mange coins Jeg ved ikke engang hvor, hvor meget vores øh, Hvor mange Hvor mange øh, Skud vi har tilbage Altså Okay vi har fire skud tilbage Med den her Så kan jeg skyde der Bum Det er sådan det store skud Og så kan jeg skyde de der små Det, det ser ud som om Jeg har uendelig med de her små Nogle Okay ved du hvad? vi smutter tilbage Og opgraderer Vi har 2.100 øh, coins Okay hvordan opgraderer vi noget Her Og oh, der er også quests Det skal vi også lige tjekke Men der er tanks her den koster Robux Vi har den her tank ikke? Så den her tank for 1.500 den kører vi. Sådan der, nu har vi en bedre tank. Så er der armor, og uh, det kan vi ikke købe. Så er der ammo, kan vi heller ikke købe. Så er der perks. Nitro, move faster for a short period of time. Okay, ja. Yeah. Så E, så når jeg trykker E, så, så går jeg hurtigere i, i kort tid. Og så er der den der, der koster 200. Der står den er locked. Åh, oh, jeg skal have en rebirth. Wow. Okay, det er, det er lidt entydigt, men ved du hvad? Jeg tænker faktisk, at vi siger, quest, destruerer 6 tanks. Har vi nu taget den på os? Det må vi have. Okay, vi skal destruere seks tanks. Det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Og okay, vi skal prøve at bruge den. E. Uh, nu. Og oh, vi bruger den allerede, eller hvad? Jeg synes, jeg er mega hurtig. Er jeg, jeg synes virkelig, jeg er hurtig. Er det meningen, det her? Jeg, jeg er mega hurtig. Og okay, vi skyder folk. Vi har fået en bedre tank nu, ikke? Måske det er også bare fordi. Og oh, vi kan også trykke Q. Åh. Oh. Åh. Oh. What? Come on. Boop. Åh oh, ja. Det tror jeg faktisk bare er den helt normale. Øhm, den her. Men nu kan vi bare zoome ind også, og så har vi selvfølgelig F, som den der, der bare skyder mega hurtigt. Mega fedt. Okay, ved du hvad? Vi, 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 stormer deres bygning nu. Vi stormer deres bygning nu. Hvad vi gør? Hvad? Der, der er en tank. Blup. Skyd. Og vi dør, vi dør. Det er ikke super godt der. Jeg ved ikke, måske skal vi dræbe ham der først. Ja, vi skyder ham der. Ja, og så er der ham der. Skyd ham. Og, sådan der, vi har dræbt en tank. Vi har dræbt en tank. Der er endnu en tank. Der er endnu en tank lige her. Venner, venner, der er endnu en tank her. Det er ikke super godt. Det er ikke super godt lige i øjeblikket. Kan vi skynde os lidt og øh, dræbe den her ting? Kom så sniper, må jeg snakke? Sådan, okay der er en eller anden der, der, er en anden, der skader meget her Okay vi er nu inde, og så dræber vi alle dem her Ja, åh oh, er det en eller anden form for boss? Det er en mega kæmpe ting der Eller er den, er den samme størrelse som alle de andre, det ved jeg ikke Vi skyder i hvert fald alt vi kan på den her ting, sådan der Den er væk Hvad Hva så? Hvad så? Kan man gå derind? Men kan jeg, kan jeg godt udlægge ting derind til? Kan man gå derind? Jeg tror ikke man kan gå derind Okay, hvor du er så Åh, oh, der, der spawner bare tanks Der spawner nye tanks hele tiden Okay, det er ikke super fedt Det vil jeg meget gerne ikke være en del af Kan jeg Jeg tror også vi kan komme Ja, det her er det første sted Vi har ikke noget ammo Så skal vi reload Reload Og oh, så Man reloader her Wow Okay, fair nok Fair nok Quest herover, Hvad sker der? Destroy Har jeg ikke taget questen? Eller hvad? Fordi Jeg, jeg føler ikke jeg, jeg har destrueret nogle tanks Jeg ved ikke hvordan det her virker vel Men hvis vi går herover, Så kan vi nu købe Vi har købt en ny tank Som skader mere Vi kan også købe mere ammo Okay, det er kun 5 mere, det er ikke super meget, Så kan vi også... Nej, vi kan ikke købe det her. Vi kan købe en bedre tank, og det synes jeg faktisk, vi skal. Så er der Perks Airstrike. Nej. Jeg tænker at købe dobbelt armor for Robux, det er måske meget godt. Plus en squat. Det kunne også godt være dobbelt penge. Dobbelt penge, det lyder også som noget, jeg gerne vil have. Airstrike Infinity Ammo. Attack Heli. Dobbelt skade og dobbelt skade, så vil jeg hellere have en Infinity Ammo. Hvor jeg tror, vi køber en Infinity Ammo, ikke dobbelt skade. Det, er, det er lige lov. Det, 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 er lidt for dyrt. Okay, så er der de her squad crates. Og det er, prøv at se, vi har jo en sniper her, ikke? Og det er ligesom pets, vil jeg sige. Så vi har lige nu, øhm, vi har et pet, og jeg tror, vi kan have, vi kan have to pets i alt, ikke? Så jeg tænker, at vi skal have en eller anden ting for 2.000. Det har vi ikke råd til. Dammit, vi har ikke råd Så næste gang, jeg tror, når vi får 2.000, ikke, så tænker jeg faktisk, at vi køber et squad. Okay, øhm, hvordan, hvordan, øh, og oh, jeg, jeg, har opgraderet jeg har opgraderet speed. Eller jeg kom til at trykke E, så nu, nu har jeg speed. Nu har jeg mega meget speed. Okay, hvor du alt skal dø. Alt skal dø. Vi skyder bare, vi skyder bare på alt der er, er rundt omkring os. Ham der. Og oh, vi reloader mega hurtigt. Er det, er det bare mig der reloader er det ikke mega hurtigt? Prøv lige se hvor hurtigt vi dræber ham. Han dør mega hurtigt. Og så er der ham der. Come on. Come on, bare skal Sådan der. Og så er der ham der. Prøv lige se hvor hurtigt vi dræber den her. Vi dræber den her tank mega hurtigt. Okay, det er for sindssygt. Det virker, at vi begynder at skade meget med vores tank. Vi skal have den bedste. Åh, oh, det er tid til at få en. Er du squat medlem? Ah. Okay, ja, der står at jeg kan finde en squat crate ved spawn. Yes, jeg skal have en ny. Øh, jeg skal have en squat mere. En sniper er selvfølgelig nok. men vi vil også gerne have. Det var ikke et eller andet andet, ikke? Vi får mega mange coins ved bare at stå og angribe den her. Det er faktisk ikke dumt. Det er da faktisk meget godt, tror jeg. Vi har nu 5.000 coins. Bare ved at stå og angribe en væg. Det er næsten bedre at angribe væggen end at angribe øh, rigtige mennesker. Må du hvad? Hvad laver om sniper? Han skyder rigtige ting. Se, han er ude og er produktiv, ikke? Vi skyder bare en væk. Og så når væk er død, så går vi ikke ind. Så kommer vi tilbage. Fordi væggen er mega OP at skyde. Sådan der. Væggen er nede. Væggen er nede. Vi skal, nede. Vi skal tilbage. Sniper, det var selvfølgelig fint nok, at du hjælper og alt det der, ikke? Men uh, hvis vi gør sådan her. Sådan der han er død. Der er en tank. Skal vi lige skyde tanken på vej hjem? Kom on. Lad det ske. Og okay, jeg ved ikke, om vi kan nå at skyde tanken. Jo. Kom on. Ja, den er død. Der er en tank mere der. Der er en tank mere. Den er død. Der er tre, det skal også væk <laughs> Okay, og oh, hvis vi, hvis vi, hvad hedder det, går ind i ting Tager de så ikke også skade, hvis vi nu gør sådan her bomf, Åh, oh, det gjorde den Okay, vi se, åh, oh, nu er vi faktisk det har klart den der Klar den her quest Okay, men nu tænker jeg, at vi, nej, vi skal ikke op på det der Vi har 8.000 coins Vi skal have købt nogle nye mænd Squad nej, men står. der var en her, der hed plus et squat Den tænker jeg godt, at vi kan købe, ikke? Så har vi plus en person Så, har vi, så kan vi have tre alt Så nu kan vi bare buy... Sniper Okay, vi får endnu en sniper. Vi kan også få en Humvee 5% chance. Come on. Tre snipers. Tre snipers. Vi har nu tre snipers. Prøv at se. Okay, det er selvfølgelig mange. I hygger, det er fedt. Okay, det måske, det ved jeg ikke om jeg er godt. Okay, lad os prøve at se her. Øh, uh, armor kan vi også godt købe, men vi kan også købe en bedre tank. Jeg vil hellere købe en bedre tank. Hvor mange tanks er der? Oh, okay, der er en del tanks. Der er rigtig mange tanks Okay, den ser lidt mærkelig ud den her Men ved du hvad? Hvad for en vej kørte? den? Den kørte den der vej Okay, ja men jeg troede faktisk den kørte den anden vej Ved du hvad, det er fint Vi kørte den her vej nu Jeg skal lige prøve at se Travel Så kan vi Komme til nye steder Okay, der skal jeg have en en eller anden bestemt tank for at komme derind En Char-1 bis Okay, ved du hvad? Den øh Den må vi lige vente med Den øh, Nu skal jeg tjekke hvor god den her, hvad hedder det jeg. Lad os lige prøve at se her Åh, oh, han døde og så er der den der Boop Han døde også What? Det der da OP er det ikke? Eller hvad mig? Jeg tror at det er mega OP der Der er en tank mandag Jeg tror at vores, vores tank nu skader mere Men den Åh oh, det står jeg slet tanks Quest complete Ja yeah. Vi har klaret questen Vi har 9000 coins Vi har 9000 coins Prøv, prøv, prøv at se hvor meget, hvor, skader, hvor, hvor meget vi skader med en Hvis vi bare kan op Det skader mega meget jo Det skader mega meget Okay det er for sindssygt Vi skal nok tilbage have en anden quest tænker jeg Hvad har du nu for en quest til mig Det står jeg 5 tanks hvad var det før? Fire tanks? Wow. okay, fedt. Det er også fint nok. Ved du hvad, jeg tænker faktisk, at vi opgraderer vores tank endnu mere. Lige level. hvad var det for en? Det er den der. Det er den der, vi skal have. Så kan vi så kan vi komme ind til et nyt sted. Jeg tænker også, at vi opgraderer noget armor, ikke? Ja, noget armor her. Ja, det er det. Det er det. Og vi behøver ikke opgradere ammo fra nu af, fordi vi har uendelig ammo. Jeg har også fundet af, at den måde, du kan komme, komme hurtigt tilbage. Det er bare at klikke reload her. Okay, men lad os prøve at skyde lidt, og så lad os se, hvor meget den skader. Den skader ikke Okay, den skader Okay, den skader nok lidt under, hvad den anden skadede Men den her, den her reloader mega hurtigt Og det er rigtig godt jo Sådan der Prøv at se det her jeg, jeg trykker ikke engang med min store angreb Jeg bruger kun mit lille, min lille machine gun. Hvis man trykker F hernede Så, kan man, så har man den lille machine gun. og den skader også ret meget faktisk. Åh, oh, væggen. Væggen. Vi ved alle sammen, væggen, det er det bedste. Hvis du er i rigtig krig, så altid gå efter væggen. Nej, ikke gå efter de andre soldater, der, der, måske dræber dig. Nej, du skal gå efter væggen. Det er ultimativt det bedste, du kan gøre. Okay, vi skal bare dræbe så mange tanks som muligt, så vi kan klare questen. Sådan der, nu er vi klar den. Vi er nu 16.000. Okay, vi har 16.000 nu. 16.000 coins. Vi kan opgradere vores tank til en T-70. Og så er der den her. Den koster selvfølgelig også 16.000. Det er ret meget, ikke? Men når vi har den, så kan vi komme ind til et nyt sted. Nu skal vi destruere fem huse. Okay, der er et hus der Lad os lige prøve at se her Boop. Okay, det skader ikke så meget Men prøv se, hvor hurtigt vi kan reload Vi skyder ham der Han døde, tror jeg Gør han? Nej, han døde ikke Okay, men, han, men de mister meget hurtigt liv Sådan der vi skal dø Kom on, sådan der Huset er dødt Så er der det her hus Det dør også ret hurtigt jeg Tæller det her som et hus Det er jeg ikke sikker på, at det gør Det tror jeg ikke, det gør Øh, der er ikke flere huse lige i nærheden, vel? Det tror jeg ikke Vi skal videre Vi skal have et ret hus jeg tror det her må være en af de sidste hus Sådan der ja Det er det sidste hus Vi er nu 16.500 Og det vil nok sige At vi reloader Vi skal ikke reload Men vi gør det bare for at komme tilbage Og så har vi nu rød Til en char B1 bis Og nu kan vi gå til Winter Warfare Vi kan gå til det nye sted det ligner til forviklingen meget det andet, udover det vinter. Ved du hvad, det, det tænker vi går. Nu siger vi også, at oh, vi får 30.000 for at destruere fem hus her. Okay, men de har da oppe prisen i hvert fald, det må jeg sige. Og okay, det kan være, at vi faktisk er mega dårlige nu, tænker jeg. Jeg ved ikke, om vi er mega... Åh, oh, vi skader faktisk ret meget stadig på det her hus. Right? Okay, huset dør stadig. Okay, hurtigt. Vi går efter... Okay, det, det er en ven, der. Det er en ven. Okay, huset her, det er dødt. Jeg tror, det allerede er blevet skadet lidt. Okay, men jeg tror ikke, vi kan dræbe folk her. Jeg tror, vi er ret dårlige. Men vi får, vi får ikke engang så mange coins nu, men bare vent til vi har... til vi får 5... Øhm, fem øh, uh, huset destrueret, så får vi mega mange coins. Skal vi prøve at dræbe en tank, bare lige for at se, hvor stærke de der tanks er. Husen er allerede faktisk lidt stærke. Lad os prøve at dræbe den her tank. Åh, oh, det er så lang tid. Okay, hvad det, det gør vi ikke. Vi skal dræbe husen. Husen er helt klart det vigtigste. Hvad hvis jeg kører ind i husene? Boop. Uh, ja, det ved jeg ikke om, hvad, om hjælp super meget. Er der et hus mere? Er der, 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 er et hus der. Der er et hus der, det skal lige destrueres. Huset skal destrueres. Kom on. Og oh, vi kører ind i det. Boop. Sådan der. Og oh, vi har nu fået 30.000. Vi nu fået 30.000. Lad os køre tilbage her. 30.000 Og så lad os lige tage den næste quest Vi fik 30.000 for en quest Det er 150.000 For at destruere 55 træer huh, Wow Okay fair nok Må du jeg tænker at måske vi skal have uh, Har vi rebirth Nej det har vi ikke Hvordan rebirth man 10.000 for en tank Eller 25.000 for en tank Må du skal vi prøve at se om vi kan købe Nogle bedre squats Eller nogle bedre et eller andet for squats her Okay nu kan vi Sniper Det er sådan en der Men det er en ny slags sniper ikke? Okay kan vi prøver Please vi får et eller andet godt Snip. Kan vi kun for snipers? Kan vi kun få snipers, eller hvad? Og oh, vi har ikke nok coins. 35.000 for en. Åh oh, nej, 35.000 for en. Okay, ved du hvad? Det ser ud som om, at vi skal gå efter at ødelægge nogle træer. det er det eneste mål. Det er det eneste, vi kan gøre. Og, Oh, uh, er det mindre heldigt? Vi faldt. okay, ved du hvad? Vi faldt ned i et eller andet hul. Det skulle man... Uh, pro tip, det skal man ikke gøre. Så dør man. Og det er godt at vide. Okay, kan du hvad? Vi kører altså en ny en ny tank. Det er en Fiat. <laughs> Fedt nok. Okay, det er en Fiat. Og vi, øh, nu tror jeg, vi skader noget mere. Den koster 40.000 den næste. Og vi har ikke destrueret nær nok træer, tror jeg. Altså, vi er langt bagud i træer. Lad os prøve. Vi kan prøve at tjekke her. Uh, vi kan lige destruere den der. Sådan der. Hvor mange træer har vi, har vi ødelagt? Okay, vi er lidt under halvvejs. Det er selvfølgelig godt nok, ikke? Men uh, det er bare ikke helt nok. Men jeg tror faktisk, det er en ret god strategi. Prøv at se, hvis vi ikke angriber nogen træer, ikke? Og så bare kører ind i dem. Åh, oh, jeg prøver så meget at skade, bare for at køre ind i den. Boink. Kom on, så skader vi den bare én gang. Uh, det er som om vi ikke rammer den. Sådan der. Og så kører vi bare ind i den her. Den er væk. Vi skyder lidt på den der. Skyder på den der kører ind i den. Den er væk. Den der. Og oh, det skader mega meget bare køre ind i dem, jo. Det er jo da også en strategi. Bare køre ind i dem. Bum. Og den der. Åh, oh, den er lige ved at være der. Det er som om, når man er tæt på dem, kan man ikke rigtig ramme dem. Okay, og den der. Point. Okay, det er jo virkelig godt. Bare køre ind i dem. Så får man mega mange coins. Så er det bare. poof. Og der. Okay, det er virkelig godt. Nu har vi 41.000. Jeg tror faktisk, vi kan købe endnu en tank. Vi har ikke engang klaret den der quest endnu. Den tager mega lang tid at klare questen. Men vi kan nu købe en BT5. Bum. 220, tror jeg, den er skadet. Okay, kan jeg køre her? Jeg ved ikke, hvad der er foran og bag. Det her, det var bare bagud. Vi kører foran sådan der. Vi er ved at være der med tanks. Vi er ved at være der med tanks. Eller med, med træer, mener jeg. Okay, vi kører bare ind i nogle af dem. Åh, oh, vi må... Vi, vi kører bare ned. Vi kører bare ned. Det der med at skyde dem, det er, det er for gamle dage. Okay, godt nok. Øh, vi, vi, er for tykke. Er vi klar? Er vi klar? Bomf. Og bomf. Bomf. <laughs> vi kører dem bare ned. Vi, vi, har et oven på vores tag. Åh, oh, sådan der, Vi klarer den. Vi klarer den. Okay, det er for sindssygt. Det er jo virkelig godt, det her. Ved du hvad, vi går tilbage nu. 164.000. Vi skal købe alt muligt fedt. Jeg tænker faktisk bare, at det vi skal købe, det er egentlig bare flere bedre tanks. Det er nok Black Panther, KV et eller andet. Ja, Okay, hvor meget skader vi? 400 nu Vi skader vi ikke taget på Har vi? Og vi har taget på Okay, den ser bare ikke den der far ud Men ved du hvad? Det tænker vi ikke over Okay, hvor meget skader vi med den her? Okay, vi skader Okay, meget Dræb 15 soldater Det kan vi godt gøre Hvad meget får vi? Okay, 35.000 Det er lidt det er lidt, uh, det er lidt, svagt Skal vi prøve at bryde ind i deres base? Det har vi ikke prøvet nu Åh Sådan der hvor Meget skader vi? vi skader der ikke noget, gør vi? Vi skal gøre sådan der Bom Okay, vi skader lidt Vi skader lidt Åh, oh, vi skader dig jo, okay. Men vi skal dræbe soldaterne. De der små nogen der. Små mennesker. I skal alle sammen dø. Og nu, åh, oh, væggen. Væggen, vi kender alle sammen den gode væg. Hvad hvis vi kører ind i væggen? Skal vi så meget? Bomf. Det tror jeg faktisk, vi gjorde. Jeg tror faktisk, vi skal ret meget ved at køre ind i væggen. på at se. Boop. Ja, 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 den tager sådan en skade hver gang, vi kører ind i væggen. Sådan der, vi er forbi. Vi har brudt ind. Vi skal dræbe soldaterne. De små soldater. Hvor er vores liv? Og vores liv er over den der grønne bar. Og oh ja, den her har det ikke super godt lige i øjeblikket. Det er det, det der er vores liv det, det, det har det ikke super godt Vi dræber alle de små soldater her Og den der kom on hurtigt Åh oh, tanken Åh oh, tanken Nej Den skal lige dø den der uh, Okay måske burde vi være flere mennesker herinde Vi var helt alene Ja det er måske lidt derfor 62.000 Øh uh, du hvad, vi skal købe Come on Come on Vi kan godt Vi kan godt få noget andet end sniperen. Vi kan Vi kan ikke få noget andet Vi kan ikke Hvorfor kan vi ikke få noget andet end sniper Hvorfor kan vi ikke få noget andet end sniper Er den her sniper så bedre Ja det må den være ikke 40 kills, 8 DPS. Okay, det var mange kills, de hver har fået. Okay, men den her, 48 DPS. Okay, damage per sekund, tror jeg, det hedder. Um, så den tror jeg helt sikkert, vi skal, den skal vi helt klart på. Sådan der. Uh, hvad med, hvad meget koster? 35.000? Det er nok ikke så slemt. Det kan vi nok godt snart. Hvad med det her? Det er vores quest. Aha. Det er vores quest. Okay, dræb uh, 15 soldater. Vi er ved at være der. <tryk> Strategien er, angribe øh, <laughs> De her tank ting heroppe Eller den der skyder mig Samtidig med at vi bare kører ind i den her øh, port Det er så dumt at det virker Og okay, hvad, vi står bare lige her Vi står bare som en eller anden sniper Vi står her Så skyder vi lidt på ham der Kom on Ja Skyder vi på ham der Han er død Så skyder vi lidt på dem her herover. Tankene ser mig ikke Det er kun de der små der ser mig Vi kan se vores tank liv ude i højre Eller venstre side uh, Hvad med ham der helt derovre Kan vi skyde Kan vi hovedet ramme ham Ja det, Ja Okay hvad, det behøver vi ikke og hvad med ham der? Lige der Åh jeg tror ikke vi kan ramme ham Det tror jeg desværre ikke vi kan Og vi, vi bakker Vi bakker fordi der er flere mennesker herude Der er flere, vi, Ved Derinde det behøves vi ikke Det kan vi gøre Det kan vi gøre måske når vi får en eller anden der hedder at dræbe nogle tanks Fordi der er ret mange derinde Sådan der Vi har nu klaret den Vi har nu klaret den Hvor mange coins har vi? 125.000 Ved du hvad? Vi kører lige en sidste her Og vi får sikkert en sniper ikke? Åh oh, En officer Okay officer han skader det samme som sniperen Men du er det, så skiftet med ud med ham den dårlige sniper Sådan der Og kan man ikke opgrader uh, opgradere dem eller, eller andet Det tror jeg Man kan sælge dem Vi ser dem for 200 Ja ja Det er ikke super mange penge vel Vi ser dem for 200 Fordi så har vi mere plads Det tror jeg bare det vi gør Sådan der Nu er vi nu tre på ikke? Vi, kører, vi, kører, ikke flere her Nu er det næste vi kører øh, nok en bedre tank Jeg tror det næste vi kører er nok en bedre tank Hvad koster den her? 125.000 for en bedre tank Okay hvad er det nu? Destruerer syv tanks, og så får vi 70.000 Det vil sige 10.000 for en tank Okay, men nu kan vi faktisk købe den her Og den næste koster 165.000 Okay, de bliver mærkelige og mærkelige De her tanks, vil jeg sige De ser, de ser lidt mærkelige ud, men hvornår kan vi komme ind til det næste sted Når vi har, det, er det næste Når vi har den næste tank Så kan vi komme ind til det næste sted Okay, okay, men vi skal bare Destruere syv tanks, det burde ikke være noget problem Skader vi ret meget, lad os prøve at se Hvis vi slår det der hus der Ja, ja Skader det, okay vi skader okay, ikke? Så nu tror jeg at vi bare, vi, vi angriber de her tanks her. Ja, vi skader der ret meget. Specielt den der, øh, den her, der bare skyder hele tiden. Lad os prøve kun at bruge den. Sådan der. Okay, der, den, var nok, den havde nok mistet lidt liv. Hvad der, vi, vi, går hen. Vi, vi bryder ind nu. Vi bryder ind nu. Fordi vi skal bare, vi skal have alle de tanks. Så hvis vi bare gør sådan her. Okay, der er ret mange, der skyder efter mig lige nu. Det er ikke super godt. Sådan der, tanksene skal dø. Tanksene skal dø. Det er dem, der skader mest på mig, tror jeg. Så det, er også, det vil også være smartest i en normal krigssituation, tror jeg, at gå efter tanksene. Det er de bedste. Sådan der. Øh... Come on, sådan der Hvad så? Hvad så? Hvad er det, vi bryder ind i det Vi bryder ind i deres hovedkammer Er det en god idé? Mm -hmm. det er overhovedet ikke nogen god idé Vi gør det alligevel Vi gør det alligevel, for vi skal nu bruge Vi skal bruge tank kills Come on Den der Oh, what? Hvordan blev jeg? Hvad var det, der skyder efter mig? Åh oh, nej, hvor mange, uh, hvor meget fik vi? Vi mangler en tank Vi mangler en tank, den der Der er vores tank Vores tank er lige der Og oh, sådan der 70.000 Nu kan vi købe Jeg ved ikke faktisk ikke, om vi kan købe Den sidste tank 150. Ja, jo. Bum. Desert campaign. Desert, vi er kommet ind i ørken, og vi har en meget... Nå, det er ikke vores. <laughs> Jeg tror den var grøn. Okay, velkommen til Desert. Tak for det. Tusind tak for det. Hvad er vores quest? Og oh, hvor mange millioner coins? Okay, vi får 500.000 coins for at dræbe 25 soldater. Okay. Og... Oh! så mange skader. Hold oh, det er godt. Vi skal... oh, vi har slet ikke opgraderet armor. Det er jo... <laughs> Men vi har slet ikke opgraderet armor. Det er jo derfor, vi er så dårlige. Vi har, vi har kun armor for den allerførste Øhm For verden et jo Okay ved du hvad Jeg tænker at vi står her på afstand Hvor der er der overhovedet soldater Der er soldater derovre Okay det ved du hvad, det, Vi kan ikke komme derover. Vi står jo den der. der Der er en soldat der Vi skyder soldaterne herfra For jeg tænker ikke at uh, Come on vi tænker, Jeg tænker ikke vi, vi kan klare noget Altså vi er virkelig dårlige i øjeblikket Vores snipers må gerne uh, sætte ind og gøre et eller andet Fordi vi er godt nok Åh tank Øh uh, hvad gør vi Vi skal bare Vi skal Nå no, nej De skyder mega meget Kom der, jeg er sammen med vennerne, jeg er sammen med vennerne Hej alle sammen, hej vennerne øh, kan I hjælpe mig eventuelt, måske lige i øjeblikket Det går ikke super godt øh, kan vi skyde den der, Så der, hvor mange tanks Hvor mange har vi dræbt, har vi ikke dræbt mange Men vi får 500.000, og vi har dræbt 25 Jeg har nu prøvet at dræbe så mange Af de her dumme øh, soldater Vi har fået måske lidt under halvdelen, Men, vi har nu 200.000 Og ved du hvad, jeg tror faktisk at det er fint nok Til at vi køber noget mere armor. 10.000, 25 Og prøv at se hvor meget vi kan købe og vi kan næste, vi mangler 5.000, så kan vi købe, øh, så kan vi købe den her. Hvor du hvad, skal vi lige dræbe, øh, jeg ved det ikke, et eller andet her. Vi skal bare bruge 5.000, så kan vi købe den næste opgradering. Okay, hvad der, vi, vi tager nogle af de her. Sådan der, det er nok. Det er allerede nok. Vi får mega mange coins, vi bare dræber de, her, de her kister jo. Okay, sådan der. Og armor. Fik armor. Okay, det er godt det her. Ah, det var, det er sådan, så vores tank ser anderledes ud, alt efter hvad for noget armor vi har på. Okay, ved du nu tror jeg faktisk, at vi kan overleve meget længere i det her sted her, fordi vi var vi døde hele tiden. Altså, de der tanks, de skadede så meget på os, men det er fordi, vi ikke havde noget armor, jo. Det er jo klart. Jeg tror, jeg nu noget med. Hvis man kører ind i dem, så skader man også mega meget. Prøv at se. Og hvis vi bare fortsætter med at køre ind i dem. Åh, oh, det er en god strategi. Okay, vi trykker lige E her, sådan, så kører vi lidt hurtigere, Prøv at se ham, ikke? Blonk. Og blank, så dør han. Vi kører bare ind i ham. Vi skader ham ikke engang. Vi kører bare ind i ham, og så dør han mega hurtigt. Åh, oh, det skulle vi da have gjort fra starten af. Se der. Vi kører bare ind i ham, ikke? blank, blank, så dør han. Og så er der ham her Bloink Og han dør på et slag Hvor, Hvorfor gjorde vi ikke det fra starten af? Er der nogen der svare på det? Vi er jo mega tæt på at Vi er mega tæt på at have klaret 25 soldater Og vi kan bare ikke dø Altså alle skyder på os Vi dør bare ikke Vi er ikke døde endnu overhovedet en gang Siden vi har fået det her sindssyge armor Sådan der 25 soldater er nu dræbt 600.000 kroner har vi Okay, der, vi skal købe nogle, nogle bedre, vi skal købe et eller andet Vi skal bare få et eller andet, en tank til 5 eller sådan noget, auto jeg ved ikke. Okay, vi gør 300.000 for en. Okay, vi gør det en gang. Please. En grunt. Okay, en grunt. Ja. Hvad uh, hvor meget skader den? Skader 200, ikke? Det er meget godt. Den skader 200. Øh. Uh, uh, hvad er vi tænker, de her snipers væk. Jeg er træt snipers. Sådan der. Vi har ham her nu. Det er fint. Og nu har vi så stadig 300.000, så vi kan godt købe en, tank. En bedre tank. Uh, den her tank, tænker vi køber, ikke? Bum. Vi har ikke noget valg. Vi køber bare. Vi, vi havde ikke noget valg om at købe hvad en tank. Men vi købte den her. Og hvornår kan man rebirth? Er det når man kommer ind til det sidste sted? Det tror jeg næsten må være, ikke? Det er når man kommer til det sidste sted, så kan man rebirth. Okay, lad os se så meget den er Uh, den, altså, vi, vi er stadig mega skrald. Vi skal nok have nogle bedre tanks, før vi kan klare det her. Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, at jeg vil slutte videoen af. Jeg håber virkelig, at det er noget video. Hvis I gjorde mig, så meget gerne smidt et like. Og subscribe til min kanal. Og oh, så er der at sige, inden vi ses i næste video. Ej.